Vi er taget ned til køreteknisk anlæg i Sorø for at skal se lidt på forskellen på vinter- og sommerdæk. Alle kørsler jeg laver hernede af, det foregår med autopilot på med 50 km/t, med mindre andet er sagt. Her på den tørre vej, der bremser vi på cirka 8-9 meter fra de blå kejler her, og til vi holder stille. Sommerdæk er ofte langrillede, som det ses her, og uden alt for meget mønster. Det betyder, at på en tør vej, der står de godt fast. Nu prøver vi med sommerdæk inde på det glatte, 50 km/t, og jeg bremser igen ved de blå kejler, og stopper så først helt ude på 50 meter. Det er altså en femdobling i forhold til, hvad det var på det tørre vej. Nu sætter vi hastigheden op til 60 km/t, og jeg bremser igen med de blå kejler. Og det giver så straks et helt andet resultat, end det gjorde før. Før, hvor jeg stoppede på 50 meter, så stopper jeg først nu helt ude af banen. Banen er 100 meter lang, så stor forskel. Nu er det så tid til at sætte vinterdækkene på. Vinterdækkene er mere grovmønstrede. Der er lameller i de her, så de tager meget bedre fat i vejen. Man kan se det her lille snemærke, som Goodyear har sat ind i. Så længe det er der, er dækkets vinteregenskaber der endnu. Når det er væk, er vinteregenskaberne også væk. Vi starter igen med at køre ind på det tørre, igen med 50 km/t, og så se, hvor gode eller dårlige vinterdæk er, når vi bremser på det tørre. Som det ses, er der ikke den helt store forskel på, om vi har sommerdæk eller vinterdæk på, når vi snakker bremseøvelser. Det er nogenlunde det samme. Så kører vi ind på det glatte, igen med 50 km/t, men denne gang så med vinterdækkene på. Vi bremser igen ved de blå kejler, og denne gang der stopper vi på sådan cirka 15-16 meter med 50 km/t i forhold til de 50 meter vi brugte før. Lidt længere bremselængde på det våde, selvfølgelig, men det er altså 5-6 meter, det drejer sig om. Så er vi i gang med den sidste øvelse. Her der sætter vi hastigheden op til 60 km/t, stadigvæk ind på det glatte. Og så ser vi så, hvad der sker med bremselængden. Sidst der kørte vi ud igennem banen, da vi havde sommerdækkene på. Og med 60 km/t bremser vi de blå kejler. Så stopper vi denne gang på sådan lige omkring 30 meter. I forhold til de 100 meter, vi havde før. Så er der nogen, der siger til mig, at det er lige meget med vinterdæk, sommerdæk og helårsdæk. Jeg er bare ikke enig. Vinterdæk om vinteren, sommerdæk om sommeren.